Hvis vi vender tilbage og bruger den her som en eller anden metafor for globaliseringens udvekslingsprocesser, så vil jeg mene, at man kan karakterisere globaliseringen på den måde, måske specielt når man kigger på byen, at globaliseringen kræver forskelle. Globaliseringens processer orienterer sig efter forskelle. Vi flytter vores egen produktion til de lande, hvor det er billigere, altså går efter den prismæssige, lønmæssige forskel. Men det, der sker, når vi etablerer de her strømme, det er, at vi samtidig konsumerer forskellen og producerer en form for homogenisering. Altså i samme øjeblik, globaliseringens processer slår ned, så indledes der en form for homogenisering. Og det betyder, at når vi kigger på byerne, så står byerne i den der meget interessante situation, at de skal levere det samme, fordi den internationale opererende kapital kræver det samme, altså kræver de samme serviceydelser, kræver de samme muligheder alle steder, og lige præcis samtidig skal byerne levere noget særligt. Vi står altså i den dobbelthed, at vi både skal opfylde kravet om det samme og det særlige på samme tid. Og det er blevet den store udfordring og den store nyorientering i næsten al bypolitik og bystrategi over hele verden at agere i det der felt. Man kan sige, at, eller man kan måske sige, at der er mange, der leverer det samme, men dem, der er succesfulde, de leverer altså det samme og det særlige på samme tid. Hvis vi prøver at læse det her snævere på arkitekturen, ikke bare på byen som en både økonomisk, kulturel og social enhed, så vil jeg prøve at påstå, det kan der muligvis være uenighed om, men jeg vil påstå, at arkitekturen altså i sit forløb i de her strømme, de her udvekslingskanaler globalt, homogeniseres til et internationalt salgbart produkt som tendens. Og et produkt, der er stedsuafhængigt. Altså der er i stigende udstrækning, sker en homogenisering af arkitekturen til et salgbart produkt, der kan placeres alle steder. Og så kan man jo spørge, og som det blev også spurgt her i indledningen, har arkitekturen ikke altid været international eller transnational? Og det har den jo, altså hvis man kigger på barokken eller renaissancen, eller for den sags skyld romernes, men især barokken og renaissancen og modernismen, så udbredte den sig ud over landegrænser. Men det jeg vil påstå, der er forskellen, og der er jeg nok et stykke af vejen på linje med det, der blev nævnt som Niels Ole Lunds og Tobias Fabers bemærkninger, det er, at der har været en høj grad af kulturel modstand, som har deformeret og tilpasset de her internationale strømninger. Altså barokken er meget, meget forskellig i Sydtyskland, i Spanien, i Frankrig og i Holland og Danmark og næsten fraværende i England. Der har været en form for et modtagerapparat, som har sorteret i en vis udstrækning og fået de internationale strømninger til at få en særlig tone. Og det, man kunne påstå, i hvert fald som en hypotese, det er, at modtagerkonteksten, det er meget indviklet sprog det her, er blevet homogeniseret. Altså, at de her strømme også homogeniserer de kulturelle apparater, og derfor skaber ensartede modtagerstationer, som ikke på samme måde deformerer eller kræver en deformering af det internationalt, for den internationalt fordelte arkitektur. Og vi kan jo altså hygge os med eksempler, sådan et hus her, der blev tegnet i halv størrelse til et andet sted i verden, vokset til dobbelt størrelse, da det blev bygget i Asien. Og i det hele taget kan man jo sige, at meget af den udvikling, der er sket, altså netop er sket i åbningen mod det asiatiske marked, de kolossale økonomiske muligheder, der var der, men også den tilsyneladende fravær af modstand, der var i mange af de asiatiske markeder, har i høj grad været med til, i mine øjne, i de sidste 5 år, at skærpe denne homogenisering og smidiggørelse eller glathed i den arkitektoniske udvikling. Det er den ene påstand eller det ene udsagn. Det andet, jeg vil hævde, det er, at arkitekturen i stigende omfang og i meget høj grad er underlagt mediescenens logik. Altså det handler om, at god arkitektur er omtalt arkitektur, og omtalt arkitektur er profitabel arkitektur. Altså arkitektur skal kunne agere på en mediescene. Kohlhaas har været ude med et udsagn om, at det er fuldstændig ligegyldigt, at hans huse bliver bygget, hvis de bare er publiceret tilstrækkeligt nok, så eksisterer de som arkitektur. Altså at man accepterer, og er vel også langt hen ad vejen nødt til at acceptere, at det er mediescenen, der sætter dagsordenen for vurderinger for succes på det her felt, og det har skabt i mine øjne en afgørende ny forudsætning for den måde, både vi som arkitekter opererer på, og den måde, vi bliver vurderet på. Og det tredje grundudsagn, man kunne sige, var, at omkring
globaliseringsfunktionsmåde, var, at der er kommet nogle nye og større aktører, og de er først og fremmest kommet på investeringssiden. Altså den udstrækning, vi gradvist og langsomt lærte os, at der var mange aktører på spil, og man skulle agere med mange aktører, der begyndte vi med sådan nogle spilmetaforer, hvor der sad ikke bare to og spillede skak, men 12 og spillede skak, men vel at mærke spillede skak med de samme brikker. Og det er der jo altså nok med vores glimrende tegners analogi her af tilfældet, det er, at der er altså nogen, der spiller på en anden måde og med en større kraft end andre, og at det her spil om, hvad for nogle aktører, der har indflydelse på, hvad for noget, er præget af en helt ny aktørverden og nogle helt nye aktørtyper, som er tilbøjelige til at kræve de samme programmer overalt. Hvis vi ser på vores egen praksis, så vil jeg påstå, at der også er sket nogle vigtige ting. Jeg vil sige, at det her det er billedet på, hvad modernismen fortalte os, vi skulle. Vi skulle på en eller anden måde lægge den klassiske sammensatte by bag os, og vi skulle forsøge at få arkitekturen til at frigøre sig, både altså et højt grad emancipationsprojekt, hvor arkitekturen skulle frigøres, skulle blive et med naturen, men også skulle frigøres for at kunne optimere sit forhold til solen og til naturen i det hele taget. Det, der skete i 80'erne og 90'erne, og også til dels overlappende sker, er, at der har været en meget stor interesse for at indse den nødvendighed af, at vi måtte reversere den der udvikling og sige, at vi kan kun udvikle vores byer videre, hvis vi kommer væk fra den forestilling om, at det arkitektoniske objekt er fritstående og evner at arbejde i en form for bymæssig fabrik. Det jeg så vil hævde, og det er igen en hypotese, og det kan man igen være uenighed om, det er, at den mediescene, som vi opererer på, i høj grad er med til, at den reverseres en gang til, at der i højere og højere grad bliver tale om at frigøre bygninger, fordi de er nemmere at få. Det er ikke længere, den naturlige sol, der står deroppe. Det er mediescenens sol. Hvornår fanger vi mediescenens sol? Det gør vi ved at gøre udsagnet tilstrækkeligt isoleret og tilstrækkeligt opsigtsvækkende, så indgår vi i den der verden, og jeg vil påstå, at der er den der tendens affødt af mediescenens stigende betydning. Vi står i en periode med en lang række meget modsætningsfyldte udviklinger i den måde, vores forskellige positioner udfordrer sig på. Vi kan påstå, at der er en form for udspænding af scenen mellem en avantgardisme, vil nogen i hvert fald nok kalde det, i den ene hjørne, og en traditionalisme i den anden hjørne, altså med new urbanism og sådan nogle folk. Men vi står også med en meget, meget kompleks situation, hvor pragmatismen, som jo egentlig burde være det jordnære, er en form for avantgardisme, men hvor traditionalismen er den reale pragmatisme, fordi den sælger af helvede til, godt. Og fordi neoliberalismen egentlig er blevet den virkelige avantgardisme, eller indeholdt i avantgardismen. Vi står altså med et felt, som struktureres tankemæssigt og ideologisk på nogle helt andre måder, end vi har set før.